Hvis du er i tvivl om, det her det er en bil for dig, så synes vi, du skal have muligheden for at vinde den i 14 dage. Du kan simpelthen komme ud og køre kvitterfrit i en titanium ny Fiesta her. Det eneste, I skal gøre, det er at deltage i vores event, enten den 16., 17. eller 18. enten her, Ringsted eller Slagelse, på linket nedenunder. Gå ind og tilmeld jer, og så har I mulighed for at vinde den her bil i 14 dage. Vin, kolde øl, burger, konkurrencer. Det bliver en rigtig hyggelig aften. Vi håber at se jer herude. Så land jer næste ud, takker af.